DR's arkiver er fyldt med historier og minder fra danskernes december. Hver dag op til jul støver vi et af klippene af og lægger det i båndmaskinen. Velkommen til dagens juleklip fra TV-avisens arkiver. Vi har foreløbig vist 21 forskellige indslag i juleklip. De har dog én ting til fælles. De er fredelige. Men en gang imellem, så bliver julen også rå og voldelig. Som for eksempel den 22. december for præcis 28 år siden, hvor det der senere blev kendt som Blekingegadebanden Røde Dals Varehus. Og så er vi færdige med billedreportagen fra røveriet i dag. Selvom kartoffelkuren har ramt julehandlen, var der alligevel en god omsætning i Dals Varehus København lørdag og søndag. Hele omsætningen blev opbevaret her inde i varehusets hovedkassekontor. Og det kontor, det ligger dybt inde i det store varehus. De mange penge, over 7 millioner kroner i checks og kontanter, skulle hentes af en pengetransport fra Bikuben her til morgen. Og det var der nogen, der vidste. Så i morges gik tre mænd i håndværkertøj ind formentlig af denne her port. De tre mænd, de kendte kringelkrogene i det store varehus, og de gik hjemvandt rundt fuldt udstyret med værktøj og arbejdstøj. De lignede håndværkere. De gik hen til hovedkassen lige præcis efter klokken 9, og der stod de foran døren til kontoret og ventede. Inde i kontoret, der var man ved at fylde penge op i taskerne. Det var tasker som denne her fra Bikuben. I hver taske var der over 1 million kroner. Da Bikubens bankbetjent skulle ud med taskerne, så åbnede man døren. Røverne stod og ventede, og de slog til. De brugte formentlig denne her. Det er en hjemmelavet gummiknibbel, og de brugte den mod bankbuddet og en ældre kvindelig kasser. De truede med pistoler og sagde til alle på kontoret, det er røveri, det er alvor. Men en af varehusets chefer gjorde modstand. Han blev slået ned med skæftet af en pistol. Røverne fik de 6 tasker, og de løb. De tabte en af taskerne undervejs. Der var over 1,5 million kroner i kontanter. Ved trappen henne for enden af gangen mødte de modstand. Det var varehusets sikkerhedschef, han spærrede vejen, men han blev slået ned. Han er nu indlagt for kraniebrud. Røverne løb videre og ud i en gård med de 5 tasker. Det hele havde taget 2-3 minutter. I taskerne var der 4,5 millioner kroner i kontanter og omkring 1 million kroner checks. Henne i hjørnet af gården stod en barnevogn. Den smed røverne de 5 Bikuben-tasker op i, og samtidig tog de brune frakker hen over deres arbejdstøj. Så tog de barnevognen og gik ud gennem porten her. Så var de væk sammen med millionerne. Politiet har så godt som ingen spor af de 3 røvere. De løb her fra Dals Varehus i Nørregade, op over Nørre Voldgade og ned i en parkeringskælder på Israels Plads. Her efterlod de barnevognen, og så hoppede de over i en bil. Den flygtede de fra ved at køre fra parkeringshuset. Det er det, vi kalder en kvalificeret røveri. Det er nogen, der har givet sig god tid til forberedelse, ellers kan de her ting ikke lade sig gøre. Hvordan kan I mere se, at der er tale om professionelle folk? Også den måde, det bliver udført på. Helt tydeligt, det er nogen, der har ville gennemføre deres handling. De har været meget voldsomme. Det tyder også på, at det er professionelle folk, der har været i gang med det røveri. Flere af røvernes ofre blev i dag indlagt, men ingen er dødeligt kvæstede. I dag siger Bikuben, at man vil lave om på sikkerhedsprocedurerne for pengetransporten. Selv mener Dals Varehus ikke, at sikkerhedsforanstaltningerne svigtede. Og så skal vi se, hvem der gemmer sig under nissehuen i dag. Goddag, Jens Olof Jersild. Tudelu, det er nemlig mig, det er. Ja. Jens Olof, det var jo også dig, der var journalisten på det her indslag. Det var det. For mange år siden. Vi vidste godt, at det her var det, hele Danmark sad og ventede på. Det var virkelig stort. Så det var en intensiv arbejdsdag. Og vi havde måske også et vist, hvad skal man sige, overmod. Vi var jo i 20'erne, ja. Dem der var involveret. Og unge mænd i 20'erne, vi ville jo gerne vise over for vores kolleger, over for seerne, at nu kunne vi altså lave noget, der var lige så spændende som film. Fordi virkeligheden faktisk overgik fantasien på det her tidspunkt. Hvorfor valgte de at bygge indslaget sådan her op? Det er jo nærmest som at læse en krimi. Ja, jamen man kan sige, at jeg var enig om, at jeg havde, som jeg husker det, så havde jeg 2 ting i baghovedet. Ja. Fordi det netop var et usædvanligt valg, og også lidt af en satsning rent tidsmæssigt, at lave så meget redigeringsarbejde ud af det. Jeg havde 2 ting i baghovedet, som var meget op i tiden dengang. Og det ene var nogle meget omtalte svenske kriminalromaner, skrevet af Sjöwall Wahlöö. Ja. Hvor man også ligesom havde de her store
forbrydelser beskrevet. Det var sådan den fremherskende kriminalroman dengang. Ligesom i dag har du Adler Olsen og sådan nogen, men dengang var det Sjöwall Wahlöö. Dem tænkte jeg på. Og så tænkte jeg på det store togrøveri i England, eller i Storbritannien, som var foregået i 50'erne og 60'erne, og som der vist allerede dengang var lavet film om, og der har også her for nylig været en film om det. Altså de her legendariske store røverier, det fængsler jo vores fantasi. Og så tænkte jeg, nu skal vi se, hvor langt vi kan komme i en nyhedsreportage af det spor, som Hollywood plejer at gå. Jamen, hvad er det geniale ved det? Men det geniale er, at der er, og det er jo det, som folk jo i virkeligheden beundrer, selvom det vil de ikke helt indrømme. Ja. Altså, det er jo også det der med, at det kunne have været mig. Altså, hvis jeg havde fået den idé til julemand og barnevogn osv., så kunne jeg måske sidde med 5 millioner kroner. Jeg tror, folk tænker lidt det samme, når de hører om sådan et stort, vellykket røveri, som når de hører om, at en eller anden har vundet 10 millioner i lotto. Det kunne have været mig. Tænk, hvis det var mig. Ja. Hvad ville jeg så gøre? Det taler til vores fantasi. Vi kan ikke lade være med at tænke over det. Og så skal man jo så lige huske, at der var jo faktisk menneskelige omkostninger. Der var store menneskelige omkostninger, men jeg tror, at desværre har vi det alle sammen sådan, at vi bliver så fascineret af at det spændende og det kreative, at så er vi sådan lidt tilbøjelige til at skubbe de menneskelige omkostninger til side, og så ligesom lade os henføre af det spændende i handlingen, simpelthen. Tak for kaffe, og tusind tak, fordi du kom. Det var så lidt. Og jeg skal selvfølgelig huske at sige, at vi er tilbage igen i morgen og dagen efter igen med endnu et par juleklip fra TV-avisens arkiver. Rigtig god forjul.